fik dagen tæge. En forårsdag kan jeg huske, vi lå og legede læge. Omme bag nu en buske, Ullas idéer var skøre. Og jeg begyndte at grine, da Ulla begyndte at smøre den ind i margarine. Ulla, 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 hun var fuld af fregner på næsen. Ulla, hun var fuld af fregner på næsen.